Hej alle sammen, det er min Bubu. La Bubu. Og jeg vil gerne have den der og den specielle. Og jeg vil faktisk have alle sammen. Jeg er ligeglad, hvad for en jeg får. Bare den grønne. Men det er lige meget, hvis jeg får den grønne. Okay, far, kan du lige filme? Nu skal vi åbne den. Prøv at filme på mig. Ja. Og vi klipper lige indtil at det, ja. Hov, vent lige et øjeblik. Sådan, nu er jeg tilbage. Okay. Der. Oh my fucking god! Oh my god! Oh. Hvorfor kan man ikke scanne den? Den er fake. Skal jeg blive ved med at filme? Scan den her på den her.